Der var der en, der kom med en PNG, så rendte den ud. Ja. Eller nok i mig. PK. PNG, så. PKG. Der var den her. Ja, det er ikke PNG, så kan jeg lade den på. Den er lige så træls på. Nej, vi kan ikke rende den vej der. Hvad er det der? Ja. Jo, vi kan fandme så. Bagom. E er det i hvert fald ikke, for den hopper jeg ud af. Hopper ud igen med. Den er ikke bare skidknappen. Du skal holde inden. Den kan godt være. Jeg synes, du stod ud. Den gjorde jeg også. Så kan jeg lege med dit lig. Og lad være. Meget sjovere. Jeg tror, der er nogen, der sidder på teateren. What? Du skal have mixet der, skal du bare skal ikke. Skal du heller ikke. Shit, det skulle smage boom. Jeg fik jo lige level 4 op igen i tredje række. Stadig I bliver voldtaget op fra et eller andet sted. Ja, en eller anden support eller andet sted. Ja, fik jeg ham. Hvad ligger der? Nej. Så er det jo godt, vi er på samme hold, hva'? Ja, det var da skam, hva'? Nå, multikæld. Skidt granat. Ja, nå. Nåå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 å
Okay. Vi trækker lige lidt tilbage her. Står kraftigt, hvis vi sidder i en tynde. Wiiiiiii! Nej, jeg kunne ikke komme over! Men den kan desværre ikke klart droppe vægge. Mortar! Yes. Det er for deres spawner, jo, ja. Godt. Ikke så tosset, jeg tror. Okay. Hvad fik jeg? Nå, jeg fik da lige plus. Nå, jeg fik så det minus, mand. Nå. Ikke så tosset, så er det ikke så skidt igen. Kunne det være? Ja, det må jeg være. Men ja. Hey, nu får jeg sådan en G36. Nå ja, jeg har lige fået en A. En AUG. A3. Nej, det er jo lige netop den, vi skal spille for at få sniper kills. Det er der, hvor jeg skal lægge op på en af tårnen og snipe nogen ned, hvis jeg husker rigtigt. Obliteration. Nej, jeg skal slå bombe. Gælder for mig. Der skal jeg kraftigt være noget ud og køre noget kampvogn her, eller et eller andet. Der skal gøre noget ja. Mobil og hjælp, det er en ting, jeg er sikker. Ja, der mangler du 5, hvis jeg husker rigtigt. Nej, lige nu ser jeg sig, men der er også noget, man kan sætte ind til noget bane, det kan jeg huske. Ikke den der... Anti-vehicle ribbon. Ja. Skal så destroy 5 vehicles. Ikke så svært. Nø. Håber bare, jeg kan komme op på en af tårnene og snipe. Tag en helikopter og flyv den i vej. Ja, det er ligesom nemmere sagt end gjort, du. Der er 40.000 andre, der gerne vil have den helikopter. Jamen, så tager du bare og kravler. I en af de der skide tårne der. Nå, jeg nåede engang tryk på helikopteren. Nu er du hoppet af den, kan du ikke have lavet den op eller Kære tårn er jo på, tror jeg. Tårn du på? Giv det godt at hoppe lidt. Så mangler jeg 3 mere. Ja, hør mig skyde på mig, de fucking lande, eller vi lort ting, eller fandt det nogen af der skyder efter mig. Nej, de er bare trolls. Din eller min telefon, der går mok. Din. Hvad fanden kom du der på?
бронетехника. Вижу! Вражеского солдата! Вражеские зенитные вижу! Вижу вражеского солдата! Hit. Det var næsten headshot det der. Ha! Jeg ramte ham 91%. Nå, men man har sgu rangefinder en gang imellem, synes jeg. Ja. Yeah. Den er over her. Вижу вражеского пулеметчика. Det var 4. Er det dig, der løber helt ud på den anden side af banen? Nej. Jeg sidder nede omkring B. Hvor på den går blive skudt. Det var 6 kills. Hvad gider du ikke lige slukke for det der støv, du er sat til? Til hvad siger du? Det der støv, du er sat til. Meget træls at kigge ud. Er det her storm, der er her? Ja. Hvad er du sniper? Der var en LRV der. Nå, det var jeg skulle lige se at rocke ham i stedet for. Jeg har større chance for at få skudt nogen. Ja. Hvad vil du være, siger du? Jeg ved, at man skal til at rocke ham i stedet for. Prøv lige at tage lige support en gang, så lige give mig ammunition. Det kunne jeg godt tænke mig.